Jeg er i gang med at flishugge toppen af træer, som er fældet ud sidste år, og hvor stammer over ca. 10 cm til at få til at lave pejsebrænde af. Maskiner, der bliver brugt, skal også vedligeholdes og smøres, som jeg netop har været i gang med, efter jeg har fået afhentet 200 RM flis. Jeg er godt i gang med at opbygge en ny stak flis, som jeg bliver afregnet med ca. 200 kroner per RM. Flis. Der er også mange udgifter til fremstilling af flis, hvor man som afhenter flisen skal have ca. 35 kroner per RM. Flis for at køre det til Herning fjernvarme, og så forbruger traktoren også ca. 2 liter dieselolie for at lave en RM. Flis. Derudover er der slidtag på slidedele i flishugger og almindelig slidtag på alle dele på sættet, som skal vedligeholdes. Olie på traktor skal tjekkes. Hydraulikslanger kommer i klemme og bliver utætte og skal skiftes, så når alle udgifter er betalt, er der ikke meget tilbage fra flissalget til chaufføren.